I dag skal vi have dansk frilands højreb. Sådan en steg her, som vi vil helstege i ovnen. Og hertil skal vi have en masse gode årstidens grøntsager. Og lige nu er det asparges, karotter, nye løg og små kartofler. Når vi kommer lidt senere hen på sæsonen, skal vi sagtens være rødbeder og de nye røde frugter. Det første vi skal have, det er, at vi skal have vores højreb ind i ovnen. Vi krydrer med salt, godt med salt på fedtet og godt med kværnet peber. Stiller den ind på en rist med en lille tallerken under, hvor fedtet kan droppe ned i. Og det skal være, ovnen skal være 250 grader varm. Vi giver den et kvarter ved 250 grader, skruer ned på 150 grader, giver den cirka en times tid. Ude af trækken en halv time. Kernetemperaturen skal være 56 grader. Nu er stegen stået i ovnen i en time og 15 minutter, og nu tager vi den faktisk ud. Vi har målt temperaturen, og den er faktisk 56 grader i midten. Så nu tager vi den ud og lader den hvile lidt. Og så lader vi vores højreb stå og hvile i 20 minutter. I mellemtiden så sætter vi vores kartofler over, så de er klar, når stegen har hvilt. Nye kartofler skal koges cirka 7-8 minutter i kogende vand. Så slukker man og lader dem stå og trække i 8-10 minutter igen. Og vi kommer lidt salt ned til os. Vi sætter også vores andre grøntsager over, vi skal have i. Der tager vi vores nye løg, skærer bunden af, flækker dem en gang i midten. Det, der er vigtigt med sådan nogle spæde grøntsager her, det er, at vi ikke får det overkogt. Så det skal faktisk ned bare i en klat smør og med lidt vand. Og så skal det ligge dernede og hygge sig i 3 minutter måske. Vi kommer en god klat smør ved. Og vi kommer lidt vand ved også. Gulerødderne kommer ned, og vi lægger låg på, og så giver vi det 3 minutter, og så giver vi det sidste minut med aspargesne. Og kommer dem ned til. Kartoflerne er ved at være færdige, de er ved at være trukket færdige, så nu skal vi hælde vandet fra, og så vil vi lave sådan en lille hurtig løvstikkesmør, hvor vi simpelthen bare tager fint hakket løvstikke og lægger en ordentlig klat smør ned til kartoflerne også. Og så kan man sige, så bliver smøren vores sauce til højreben. Kommer løvstikken ned til vores kartofler, sammen med en stor klat smør. Nu er vi klar til at anrette vores højreb. Og nu kan man se, at vi har skåret benene af vores højreb. Og så kan man jo selv vælge, om man vil servere den hel eller som bøffer. Det er vigtigt at lade den hvile, så den bliver sådan rosa hele vejen igennem. Og hvis man skærer den for hurtigt, hvis man ikke lader den hvile, så vil alt blodet rende ud. Vi lægger den sådan lidt her og fadserverer vores bøf i dag. Vi kommer de nye kartofler over. Og til sidst anretter vi vores sommergrøntsager. I fadet, og kommer også det sidste smørsauce med fra grøntsagerne. Så er der simpelthen serveret dansk frilands højreb med årstidens grøntsager og løvstikkesauce. Og til den vil jeg drikke en Sangiovese fra familien La Parina. Velbekomme.